sammen og velkommen til den her video. Yeah! I dag skal jeg så svare på spørgsmål, som seerne de har bestemt. Første spørgsmål. Har du en kæreste? No. Kunne du tænke dig at have en? No. Aldrig? No. Hvad er du mest bange for? Fantasimonster. Altså vil det sige monstre, der ikke findes, eller hvad? Ja, monstre, der jeg trømmer, så bliver jeg bange. Er der ikke nogen ting, du er mere bange for, som der sådan findes-agtigt? Hekse. Ja, okay, det findes også. Hvornår er du fødselsdag? December. Nej, du har ikke. Eller så? Nej, ja. Ved du ikke, hvornår du er fødselsdag? Nej, det kan jeg ikke huske. Kan... Hvad laver du? Skulle bare nys. Kunne du finde på at afvise en fan, der spørger om billedet, når du har travlt? Nej, det kunne jeg ikke. Hvis de vil have et billede, så skal jeg selvfølgelig tage et billede. Og så kan jeg gå videre til mit arbejde. Dit arbejde? Okay. Ja. Har du et arbejde, Naja? Ja, det skal jeg da få. Så tager jeg et hurtigt billede, så bare... jeg skal nå toget, men vi kan kun nå et hurtigt billede. Hvad giver du Max i fødselsdagsgaver? En hundelort. Hvorfor giver du ham en hundelort? Fordi han ligner en hundelort. Hvem er din yndlings-youtuber? Kasper. Spørg Kasper. Ja, skal vi ikke prøve at ringe til Kasper? Ej, det var rigtig sjovt. Ej, skal vi ikke? Og så skal jeg sige, at han er den bedste youtuber, jeg synes. Okay, jamen vi ringer til Kasper så. Hallo? Hej Kasper! Hvem er det? Naja. Nå, hej. Hej Naja. Du er min bedste youtuber. Og du er min bedste youtuber. Tak. Måske kunne du komme hjem til os? Jeg har lige dårlig mave, men ellers vil jeg da gerne. Okay. Ja. Så det... Var der andet, eller? Ja. Måske kunne du gøre sådan, vi kan se dig. Jeg sidder lige på toilettet. Men er du færdig med på toilettet? Jamen, jeg har siddet her hele dagen, så det er sådan lidt... Vi sidder og laver en video. Nå, okay. Nå, det... Nu kan jeg næsten ikke gætte mig til. De kan høre, du prutter. Nej, det kan I ikke høre. Jo, vi kan. Nej, det kan I ikke. Jeg har ikke... Du kan ikke høre, om jeg har pruttet. Det kan du ikke, Naja. Jo, jeg kan. Ej, jeg har en anden, vi skal prøve at ringe til. Nej, vi skal ikke ringe til nogen. Christoffer. Jeg har ikke Christoffers nummer, Naja. Hvis du havde 1 milliard kroner, hvad ville du så bruge dem på? Tjene dem, og så får jeg alle mulige andre ting. Måske diamanter eller noget. Hvad vil du bruge diamanter til? Put det overalt på mig. Hvorfor vil du gøre det? For at blære dig, eller hvad? Nej, fordi det passer godt til de her sko. Okay. Damn, ja. Jeg kan godt se, at hvis man skal have de sko, så skal man fandme også have diamanter. Det kan jeg godt se. Kommer den her kommentar med i din video? Ja. Jeg håber, I kunne lide den her video. Og smid nu et endnu rigtig godt like. Hvis I smider et endnu rigtig godt like, så lover jeg, at der kommer en ny rigtig god video ud. Og Kasper, du skal se min video. Ellers så får du en røvfugl. Moin.